Så er vi nået til det næste her. Og i den her, der ligger jo både en masse, hvad hedder det? Jeg tror det, jeg er ikke sikker på, at det her det er Star Wars faktisk, men der ligger en masse af det her i. Hvor at man kunne åbne og skyde alle mulige raketter af, alle mulige også. Der ligger min gamle Caps-album. Lad os prøve for sjovt at kigge på dem lige. Da vi var små, da vi var børn, der samlede mig og min lillesøster på Caps. Og jeg er faktisk i tvivl om det ene af det her album måske kan være hendes eller begge to af mine. Jeg ved, hun smed alt hendes ud en gang. Så det kan godt være, at det bare er mine dem her. Jeg havde i hvert fald mega mange. Men det kunne være meget sjovt bare lige at prøve at kigge på dem for sjov. Og det bliver bare lige sådan en hurtig kig. Men Caps, det var sådan noget her. Altså havde man nu for pokker dengang bare været smart og samlet Pokémon-kort, de havde været mega mange penge værd i dag, men Caps, det var også meget sjovt. De er ikke så mange penge værd godt nok. Men der var simpelthen altså tonsvis af Caps, som glimtede og shinede og fuldstændig vanvittigt. Alle mulige mærkelige afskygninger med Caps, og du kunne vist bytte, og du kunne spille med dem, og altså, prøv at se herovre med skaller og med alle mulige mønster, og altså, det kan være en dag, hvis der bliver leget med det igen, så kan det være, at det bliver penge værd. Se hernede, der er med Anders Sand, alle mulige Anders Sand caps, onkel Joachim, der er flere herovre. Så kommer alle de farvede her. Så fik man altid lige lidt, når man var oppe at handle med mutter. Så fik man lille caps dengang, kan jeg huske. Man kunne købe dem overalt. Især inde i Fedt og BR, der var videre med inden meget. Det er meget sjovt. Det er simpelthen for grineren, altså. Men der havde jeg simpelthen to hele albummer med det. Alt det lort, man har brugt penge på dengang. Og i dag, der fortsætter det jo bare med alle mulige andre. Det kunne være sjovt en dag at prøve at undersøge egentlig, om der er nogle af dem her, der er noget som helst værd. Jeg kan se inde på nettet, at de sælger hele album for måske 400 kroner. Jeg ved det faktisk ikke. Men det er jo bare sådan noget, der er sjovt. Det er sådan noget lidt nostalgi, fordi jeg tror ikke rigtigt, du kan købe det i dag faktisk. Laser cap hedder de. Til 400 caps. Nå, vi lægger dem lidt til side. Og så prøver vi at kigge. Vi kan prøve at tage. I må se, hvad der er i den her. Okay, wow. Den er bare fyldt med, alt sådan noget her. Det ved jeg faktisk ikke, om du kan købe i dag også sådan noget her. Men dengang, der kunne man i hvert fald sidde og bygge alle mulige mærkelige ting ud af det her. Så var der jo jul med og alle mulige mærkelige ting. Det var sådan lidt et alternativ til Lego, tror jeg faktisk. Altså, du kunne i hvert fald bygge alle mulige ting. Biler og fly og alt muligt, så bare sidde og sætte dem sammen. Det kunne da godt gå mange timer med. Det var også meget sjovt, men jeg har altid været mest sådan Lego. Altså noget af det, jeg har suverænt altid holdt allermest af at lege med. Også med alle vennerne og sådan noget, når vi legede dengang jeg var barn. Det var jo Lego. Altså 100% Lego. Og Lego, det er jo noget, der også er den dag i dag. Altså det kan godt være, at de har haft nogle dyk ned i tiden, men de er jo kommet stærkt tilbage hver evig eneste gang. Nå, men den vil jeg ikke kigge mere på, den kasse her, fordi der er ikke rigtig mere i den. Men, jeg har sgu åbenbart to af de hoveder her. Det ene, der står Dan nede i bunden også. Der er desværre heller ikke noget i den her. Og der har vi noget mere Jurassic Park. Jeg er faktisk i tvivl om alt det her, det hører med til Turtle. Jeg har i hvert fald også haft Turtle, kan jeg se. Jeg mangler skjoldet på ham her. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er ham med det blå eller det lilla. Men der var der i hvert fald masse sjove turtle-figurer. Michael Jordan fra Looney Tunes. Toon Squad, står der. Michael Jordan fra Looney Tunes. Der er vist lavet en ny år.
tror, jeg har set den. Den er faktisk meget god, men lad os bare smide det her over. Jeg tror faktisk ikke, at de havde noget med Star Wars at gøre. Jeg tror, det var noget helt andet, det her. Det var en liga for sig selv. Synes jeg kan se i hvert fald. Men det var det, der hørte med til den her også. Det var sådan noget militær noget. Der er også en låge her. Sådan er. Der er også en låge. Og så foregik hele operationen jo herinde bagved. Men der var i hvert fald også alle mulige ting og sager med det her. Jeg ved ikke, hvor alle figurerne de henne, de små figurer, der var med til, men det var i hvert fald meget sjovt. Så er der her en mikro-dødstjerne, hvor der ikke rigtig er noget. Men så havde jeg så, hvad hedder det, ligesom det andet Chewbacca-hoved her. Så kunne man også få de her jo. Man kunne få dem i alle mulige. Og den kunne du også åbne. Og så hernede i bunden, der er jo en af de første film, der er også sådan en, hvor der er, at de ryger ned i det rum der, hvor de skal redde Leia, og så bliver de så kvast i den der, og det er faktisk den, der er her. Og så er det der sømonster-uhyre, det sidder hernede i bunden. Hold kæft, hvor er det sjovt, man. Men det er rimelig hævet derude, fordi de bare er lagt hernede og smadret rundt. Lidt mere dinosaurer her også. Så kommer vi her til nogle af flyene. Der var nogle af de fly her. Og der er et fly mere her. Og det er faktisk bunden til den lille dødstjerne hernede. Men jeg har jo, en stor dødstjerne, og så har jeg en helt rund dødstjerne der, vi lige kan kigge på lige om lidt. Og der var et fly mere her. Og dem kunne du folde ud. Så de var klar til, når de skulle flyve. Og der ligger alle mulige Star Wars figurer hernede, I kan se. Men her der havde man den store dødstjerne. Og så kunne du sætte et lille fly på her, ligesom om det lettede ud af den, kan jeg huske. Og du kunne vist sætte et lille fly på herom på sådan en plastikdimse også, så det lignede det lette ud. Og så kunne du trykke på den her knap hernede. Når du så trykkede på den, wow, så foldte den så ud hele dødstjernen her. Så blev den faktisk ret stor. Og så er der simpelthen plads herinde. Altså der er simpelthen plads til det hele herinde jo. Det var det fede ved det. Så var der ligesom heroppe i toppen, det var ligesom der de onde de var. Og så var der hernede. Hvor herovre, der er et lille stykke, der imiterer der, hvor Luke han boede, da han var barn. Nede i sådan noget her. Og så har du hele barn heroppe. Hvor ham den store orm, der han boede med det her lille orkester og alt det her, tror jeg nok det var. Og så er der hernede, der er en lille figur. Så kan man trykke der. Hæft, hvor kan man få meget tid til at gå med det her. Og så herover der er sådan en, så kan den også komme op. Den kører ikke så godt mere, men... Det æder med grineren, altså. Hold nu op, hvor er det sjovt, mand. Fuldstændig vanvittigt. Lad os se, om vi kan folde den her sammen igen. Det kunne vi. Så havde du bare dødstjernen her. Den fylder lige pludselig ingenting. Jeg skal vist lige have skiftet batteri nu. Fik vi sgu lige skiftet batteri i det kamera der også. Nå, men i isverdenen... Der var jo også den lille her. Jeg ved ikke, om man kan se den. Solen den går rimelig meget mok lige herinde i, men det var for at få det bedste lys, jeg overhovedet kunne til jer, at jeg sidder herude. Så har vi her, det er en af de gode. De her, der flyver. Det var en af de gode, men lidt skæv til at skyde herude foran. Det kan være, den skyder lidt opad, så. Men så kom de så flyvende også. Jeg kan ikke lige huske, jeg mener faktisk, det var den her isverden også, de var med i. Det kan godt se, skalaen den er ikke lige så god. Altså, hvis du lander sådan en fly der, så holder det ikke helt. Så skalaen var lige lidt sindssyg dengang, men så... Wow. Så skød de jo en snor ud her, som så viklede sig rundt om benen her. Og så kørte det bare på fuld smad, og så væltede den jo. Men hvis man kigger på skalaen, de to her...
så ville den her jo til hver en tid bare kunne skudte en laserstråle afsted, så har den her jo eksploderet, ikke? Så det var lige lidt hæftig på skalaen dengang. Men sådan er det jo altid, sådan er det også i dag. Men det er mega grineren. Og så sidder der faktisk, og sidder så bare en ond en derinde i stedet for, men jeg ved ikke, om man kan se. Nå, jeg ved ikke, om man kan se ind i førerhuset her. Der sidder godt nok en ond en, og så sidder der en god en oppe bagved. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det var, der var sket dengang. Det kan være, det lige pludselig samarbejdet. Man ved jo aldrig. Det er jo dejligt. Men altså, det var i hvert fald, det var sjovt. Så har vi, og der var Don Canarses sidste raket. Men så har vi her en dødstjerne mere. Og håndtag i, så du kunne tage den med over til vennerne. Og den er sådan ligesom foldet ud her. Og der var herovre, der var en elevator, de kunne køre op og ned med. Og det hele, det blev sådan foldet ud og sat sammen. Så var der, så de kunne tanke hernede. Og herovre, der var sådan en, så kunne man klikke den ud. Så kunne man skyde den afsted. Og så var der sådan en af de her nede for isplaneten også, der kunne skyde laser ud. Så nogen, der undersøgte terræn dernede og fortalte, hvor den gode base var og sådan noget. Den er så lavet dommen, den kan så skydes afsted. Og selvom fjederen den er så mange år gammel, så kunne jeg faktisk mærke, at den stadigvæk kunne skydes afsted. Hvis der er noget som helst af alt det her, jeg sidder og finder frem nu, som I derude faktisk selv har nørdet mega meget, og I synes, der er skide sjovt, og I godt kunne tænke, at jeg kiggede noget nærmere på, altså for eksempel, det kunne være, at nu kommer solen godt nok lidt træls ind her, jeg håber altså, det går, men det kunne måske være, at I gerne kunne tænke, at jeg kigger lidt nærmere på Star Wars, fordi det er sjovt. Så må I skulle lige skrive det ned i kommentaren, fordi så kan vi jo godt prøve at tage en dag, hvor jeg bare prøver at samle alt det Star Wars sammen, jeg har, og så prøve at filme det. Jeg kan ikke lige garantere, hvornår det bliver, men jeg har rimelig meget, som I nok kan se. Så det er meget sjovt. Sidst, men ikke mindst. Okay, super. Sidst, men ikke mindst. Så har vi den store isbjørn herover, hvor der ligger en smadret skildpadde. Og der er endda også plads til, at du kan lægge folk i heroppe. Der var herude til raketbaserne, der er herover, hvor du kunne åbne indgangen, så du kunne komme ind. Heroppe, hvor du kunne skyde raketter og sådan noget afsted. Og så var der heromme bagved, hvor alt det hele foregik. Der var sådan en kran, du kunne hejse op her. Klik den på herover. Og så var der sådan en kran her. Så alt det hele, det foregik herinde bagved. Så var der sådan nogle aftegnelser bag på den. Det var meget sjovt. Nå, men det var alt Star Wars'et og sådan noget. Så er der en kasse over med en masse alt det der, hvad hedder det, alle de der små nogen, som jeg snakkede om, du ved, for Kindobrasum og det. Og den vil jeg ikke tage hul på nu, fordi at den her video her, den bliver sikkert hammerlang bare allerede, som den er. Men i hvert fald så håber jeg bare, at I synes, det var mega sjovt at se med på alt det her. Jeg synes i hvert fald selv, det var en oplevelse bare at åbne op og kigge. Altså det hele, det er bare så sjovt. Jeg har også haft Lego som barn, og der har jeg en kæmpe kasse, som sagt. Jeg har, hvad hedder det, et ton af sådan nogle Kindobrasum nogen, fordi det fik vi hver evig eneste fredag, dengang jeg var barn. Og hvad der nu ellers lige faldt af, så nøv det. Men i hvert fald, så synes jeg, at jeg har lavet en rimelig lang video med alt muligt mærkeligt, jeg legede med som barn. Jeg føler, at der er alt muligt, som ikke er her. Altså, jeg kan huske, at jeg havde også sådan nogle hvad hedder det, plastikskyde, legetøjsskydevåben, da jeg var barn. Jeg havde også noget træfly og sådan noget. Og det kan jeg ikke umiddelbart se, men hvis jeg finder det et tidspunkt, så skal jeg nok lige vende tilbage med en opdatering. Ja, i hvert fald, hvis I godt kunne tænke jer, at vi kigger nærmere på f.eks. Star Wars, det kunne jo være, at I fik lyst, eller man fik lyst til at bare tage, altså der ligger jo ton af alle mulige mærkelige små ting hernede i, små figurer og alt muligt, men ja, jeg vil ikke bare tage det hele ud og bare smide det på bordet, fordi det synes jeg er lidt ærgerligt. Det er sjovere at sætte det hele op. Så hvis I godt kunne tænke jer et afsnit, hvor vi dykker ned i det, så skriv det lige ned i kommentaren.
Indtil videre, så vil jeg i hvert fald bare sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, det var sjovt for jer, lige så sjovt for jer, som det var for mig i hvert fald. Og så er det bare god aften og god dag, og det hele afhængig af, hvornår I ser videoen. Og så ses vi bare til næste video. Hej med jer.